udbrud, men her kommer andre rytter. Det er Adria van der Poel, den hollandske mester, så er det Yvon Madio, franskmanden, så er det Fon de Wolf, en belgier, og så er det den lille skotte Robert Miller. Her er det Adria van der Poel, hollænderen, den spurthurtige hollænder, der trækker op ad bjergene nede i det sydlige Belgien i Ardennerne, og Roger Miller, skotten, er også med. Madio har vi her bagerst, og den lille skotske rytter ligger og trækker forrest. Han er en udpræget bjergrytter. Roger Miller, som mange seere sikkert husker fra Tour de France. På dette tidspunkt er Madio og Fon de Wolf blevet skilt ud. Vi kommer ind i Liège by. 3 ryttere tilbage. Det er Michel Dernier, det er Adria van der Poel, og det er Robert Miller. Og så er det Adria van der Poel, hollænderen, der går. Robert Miller kan ikke være med. Og det bliver Hollands sejr ved Adria van der Poel foran Michel Dernier fra Belgien og Robert Miller fra Skotland på 3. Punkteret på det ene hjul. Det sker hernede bagved. Han rev 5 andre ryttere med sig i styrtet, blandt andre spanieren Alvaro Pino og italieneren Francesco Rossignoli fra Carrera-holdet. Pino blev indlagt med benbrud, og Rossignoli fik kraniebrud. Moser i sit sidste løb en ny indendørs verdensrekord i entimeskørsel. 3.000 tilskuere så Moser køre de godt 50 km på 60 minutter. Dermed er Francesco Moser indehaver af alle 3 timeverdensrekorder. Indendørs og de 2 udendørs på både lavlands- og højlands. Han kørte for sin schweiziske holdkammerat Stefan Joho, og det var Rolf Sørensen, der tog det store slæv. Han var med til at lave et udbrud 15 km før mål. Og her er det schweizeren Joho, nemlig der vinder foran Bombini og Bordonali, og Rolf Sørensen kom. Danskerne, der prægede løbet, for ud af de 22 startende, var de 16 for Danmark. Midtvejs brød disse 4 ryttere ud fra hovedfeltet, og de blev aldrig siden truet bagfra. Det er med nummer 14 Søren Lilholt og med nummer 16 Bjarne Riis, begge fra Danmark, og så det med nummer 4 Olaf Lurvik fra Norge, samt med nummer 8 Lars Wahlqvist fra Sverige. I øvrigt gennemførte 21 af de 22 startende. Kun Michael Markussen fra Danmark måtte opgive. Allerede efter 25 km var feltet delt i 2, men afstanden blev aldrig særlig stor, og det var altså først midtvejs, da disse 4 stak af, at der for alvor skete noget i løbet. Ved målet var det Søren Lilholt, der havde de fleste kræfter i behold. Han passerer målstregen 7 sekunder før Bjarne Riis, der vinder sølv. Søren Lilholts tid var 5 timer, 29 minutter og 13 sekunder. Og på 3. pladsen kommer svenskeren Lars Wahlqvist. Her Bjarne Riis og så Lars Wahlqvist. I landevejsløb for damejuniorer lykkedes de Gitte Hjortflod fra Vejle at vinde massespurten ved opløbet i Vissenbjerg. Den 16-årige pige kørte et flot løb, så det var en fuldt fortjent guldmedalje. Gitte Hjortflod brugte 1 time, 25 minutter og 2 sekunder. På andenpladsen kom hollænderen Esther van Westerfeldt, og på 3. pladsen understregede Lotte Schmidt fra Randers den danske triumf ved at besætte 3. pladsen. Damejuniorerne er blevet trænet af Allan Poulsen, der blev fyret som træner for herrejuniorerne, fordi han ifølge Dansk Cykelunion brugte for moderne træningsmetoder. Allan Poulsen trækker sig som træner efter dette VM på grund af umulige arbejdsforhold, som han kalder det. Men en bedre afsked kan man vel ikke ønske sig. 57 ryttere fra 33 nationer var til start på den 18,1 km lange rundstrækning ved Vissenbjerg på Fyn. Rytterne skulle tilbagelægge strækningen 7 gange, i alt små 130 km. De 15 bedst placerede nationer fra sidste VM starter forrest i feltet, men danskerne var heldige ved lodtrækningen om startrækkefølgen, så de startede lige efter de 15 bedste. Her kan de se ruten på vores kort og vores blinkende kamera, der fortæller dem, hvor vi er. Vi er sprunget til anden omgang. Her ved udkørslen fra Bredeby er det danskeren Jørgen Bo Pedersen fra Køge, der forsøger et udbrud. På dette tidspunkt er han 16 sekunder foran hovedfeltet. Han bliver dog hentet i løbet af et par minutter. På 3. omgang er det franskmanden Stefan Merlot, der forsøger at stikke af. Men han kan heller ikke holde på den krævende og kuperede rute. Her på skemaet kan de se et tværsnit af højdeforskellene i terrænet. Ruten har tidligere været brugt til nordiske mesterskaber, og under gennemkørslerne tidligere var der også kun rosende ord til overs for den fra de udenlandske ledere.
På de første 4 omgange på den 18,1 km lange rundstrækning blev det altså kun til spredte udbrud, men da der var kørt 75 af de 126 km, begyndte der at ske noget. En gruppe på 6 ryttere rev sig løs, men blev hentet igen, hvorefter 5 ryttere kom afgørende fri. Det var en hollænder, en belgier, en franskmand, en italiener og overraskende nok en koreaner. Vores kamera befinder sig nu på toppen af den berygtede Vissenbjerg Bakke. Og her kort før afslutningen på 6. omgang er det stadig den i overgang fra Holland, Andrea Perron fra Italien, Erwin Theis fra Belgien, Bertrand Perrin fra Frankrig og overraskelsen Mi Jong-hong fra Korea, der ligger forrest. På det her tidspunkt er de cirka 45 sekunder foran hovedfeltet, som vi ser her. Alle danskerne er på det her tidspunkt samlet i hovedfeltet. Her går rytterne ud på sidste omgang. De 5 er stadigvæk i front, men de er skarpt forfulgt af en udbrydergruppe på 4, blandt andet med Andrea Perron fra Italien og Gianluca Tarocco, også fra Italien. Her på sidste omgang bliver udbrydergruppen kørt ind, og det bliver til et hårdt spurtopgør, som bliver vundet af Gianluca Tarocco fra Italien i 2 timer og 50 minutter. På andenpladsen kommer Vasayev, der i Paris, og det blev en massespurt, som gav etapesejr til Jean-Paul van Poppel fra Holland. Men det kunne ikke ændre noget på, at den samlede sejr gik til spanieren Pedro Delgado, som for få dage siden var tæt på at blive diskvalificeret for doping, men som nu bliver hyldet som nationalhelt i Spanien, og sågar for en gade i hjembyen Segovia opkaldt efter sig. Der var ikke danskere mellem de første 40 ryttere i den samlede stilling. Lige før starten betød, at regntøjet og paraplyerne blev beholdt til sidste øjeblik, før feltet skulle afsted. Det var ikke længe, de 150 ryttere var samlet så nydsynet, mens de er her. Før at det danske mesterskab på landevej udviklede sig til et udskilningsløb, hvor regnen og blæsten hurtigt skilte de svageste fra. Arrangør er Hillerød Cykelklub, som i år kan fejre 50 års jubilæum. Blandt favoritterne i feltet er Peter Meinert fra Vejle, nybagt dansk mester både på 50 km enkeltstart og 70 km holdløb. Hvad mener han om ruten? Jeg tror, at afgørelsen vil falde ret hurtigt på grund af den kraftige vind her, så inden de første omgange er kørt, vil løbet næsten allerede være rimelig afgjort herhen. Jeg tror, der bliver kraftig sidevind herhen langs den store hovedvej herude af, og det tror jeg, det bliver nok her, det bliver afgjort. Og Peter Meinert skulle få ret. Her allerede efter første omgang er feltet fuldstændig splittet ad. Der bliver kørt rigtig stærkt op foran, og så kan de svageste ikke følge med længere. Blandt andet hjemmebanefavoritten Tommy Nielsen, en af dem, der sætter tempoet, Hillerøds eget stærke bud på mesterskabet. Men i et glat sving går det galt for Tommy Nielsen. Han styrter, og da han en omgang senere styrter igen, er løbet slut for den 20-årige Hillerød-rytter. Første gang, det var på anden omgang ude i sådan en glat sving. Det var simpelthen bare ligesom spejl. Så røg vi 4 mand, og der lå vi os fremme i førergruppen. Men der skete der altså ikke så meget andet, end komme op igen, og så på vej op igen. Så anden gang, det var lige efter mål ude på 3. omgang. Så røg vi 7 mand, og der fik jeg altså slået mig. Og cyklen gik i stykker, så det... Og så var det slut for dit vedkommende? Ja, så var det færdigt. Det er bedre, men det er der ikke noget at gøre. Sådan kan det være jo. Knap 3 timer er der nu kørt af løbet. Her hvor førergruppen svinger ind i Al-Sønderup på 6. omgang af rundstrækningen. Rundstrækningen er i alt på 21 km, og den skal køres 9 gange, før de i alt 189 km er tilbagelagt, og vinderen er fundet. Flere og flere ryttere er faldet fra. Her er førergruppen. Den er nu på 12 ryttere, som ser ud til at skulle afgøre det hele. Cirka 110 ryttere er allerede stået af. Regnen, blæsten og et par styrt har sat sit præg på løbet. Men her er altså førergruppen på 12 mand ud på sidste omgang. Og selvom Tommy Nielsen er udgået, er de fleste af de ryttere, man på forhånd havde regnet med, stadig samlet her i front. Det er ryttere som Vagn Scharling fra DCR. Der er Henning Sindal og Claus Møller fra Amager. Der er Michael Gam fra ABC og Christian Andersen fra Skive. Og så er der 3 Tostrup-ryttere, Dan Frost, Stefan P. og Kenneth Weltz. Der bliver kørt meget taktisk her på sidste omgang. Angreb og skinangreb afløser hinanden. Og især Vagn Scharling og Dan Frost bruger utrolig mange kræfter på at køre diverse udbrud ind.
Her er det en af Amager-rytterne, der prøver at rykke. Både Claus Møller og også Peter Meinert fra Vejle er temporyttere. De skal helst alene hjem. De er ikke så hurtige i en spurt. Det er de godt klar over, og det er de andre i feltet også klar over, og derfor lurer de netop på dem. Spurthurtig er til gengæld Tostrups Kenneth Welz, og det er derfor, at hans klubkammerat Dan Frost prøver at holde feltet samlet. Her er vi få kilometer før mål. Det er Henning Sindal fra Amager, der prøver at rykke her. Han ser sig tilbage for at se, hvor har han klubkammeraten Claus Møller. Og nu går Claus Møller frem og dækker de øvrige i feltet af, prøver at bremse dem lidt op, så Henning Sindal kan få et hul. Men det lykkes ikke rigtigt for Henning Sindal at slippe helt fri. Lidt efter får han så en punktering og bliver kørt ind, og så er hans chancer udspillet. Det giver til gengæld muligheden for hans klubkammerat Claus Møller. Claus Møller ser sit snit til at stikke af i samme øjeblik, som Henning Sindal bliver kørt ind. Han ved, han har ingen chancer i en spurt. Han skal alene hjem. Derfor gælder det for ham om med det samme at etablere et hul ned til de øvrige. Og her har han vel fået en 100-150 meter, og det er tilstrækkeligt, hvis han ellers har kræfterne til det, og det ser det ud til, at han har. 28-årige Claus Møller på vej alene mod mål som vinder. Han har aldrig tidligere vundet et dansk mesterskab. Men han er åbenbart på toppen nu. Ingen af de øvrige kan nå op til ham. De kan kun kæmpe om andenpladsen. Dansk mester 1988, Claus Møller fra Amager. Og i kampen om andenpladsen er det Michael Gam fra ABC, der presser sig frem på andenpladsen, og Christian Andersen fra Skive bliver nummer 3. Nej, det er jo det. Det er det. Hvad? Det kan jeg ikke. Jeg vil ikke blive endnu. Nej, slet ikke. Slet ikke. Behold det hele derovre. Og fremad. Hvad hen? Se bamse. Det er kniven med anden tiden, yes, hvad? Nej, det er hvis det er 10 år, en halv 10 og 35 minutter. Om 103 Peter Bisgaard, 105 Anders Aarstrup, 109 Ryan Sørensen, 113 Sten Sørensen, 115 Jørgen Bligård, 137 Peter Meinert, 141 Peter Nørgaard og 258 Kim Lambæk. Kim Lambæk, ja. Er der nogen her, der ikke råber? Karl Christian, er han kommet? Så, Benny, hvad nummer har du? Er Karl Christian kommet? Han har været her. Han har holdt lige dernede, men han er ikke kommet med her endnu. Nu er han på vej. Jes Kølner, han er også kommet. 2 små, altså 5 store plus 2 små omgange. Hvad skulle jeg køre? Christian Schack Jensen, 57 Allan Jensen, 89 Carsten Laursen, 91 Claus Brix, 97 Jens Peter Ilsø, 77 Robert Lind, 85 Ken B. Andersen, 143 Erik Brixen, 95 Sten Ørum,
99 Arne Christiansen. 125 Lars Nielsen. 145 Jan Kølner. 135 Sten Petersen. 137 Claus Petersen. Og C-klassen 4 omgange, det er 96 km. Husk at overholde færdselsreglerne. Der herude fra ruten er de nogenlunde sammen. Her er det Anders Kjeld, Lars Johannes, eller Vilborg, Anders Overstrup på de og det var Jens Møller, som sluttede feltet. Det er nu så Lars Anders for Anders, som kæmper for at nå op og få kontakt. Og omgang 34-53. Kan man fandme ikke så over her?